ikke det? Nej. Nu. Så. Kom. Herud. Hvorhen? Herud. Ude ved, Så springer vi ved sneen. Det gør den ikke. Det er jo sindssygt, det her. Ude ved sneen. Altså, forsov. Okay. Nu skal I holde jer for ørerne derude i den anden video. Det er sindssygt, det her. Det er vildt. Crime Riders. Ja. Okay. Op i luften. 3. Okay. 2. Jeg håber, jeg graver mig selv. Ja. 1. 2, 3. Vildt. Ked, jo. Var det ikke pisse kedeligt? Lidt. Det var faktisk Det var lidt fæsen. Så er det min tur. Okay, den store nu. Så er det den store. Hvad var den store? Kan vi se den derinde? Ja, det kan vi også godt lide. Er der ikke lys på? Er I klar? Hvad sagde den der? 1, Den store knaldperle. 2, 3 nu. Der var lidt med bange i. Fuck, det var nice. Det er ikke dårligt. Ja. Det har vi brugt de sidste par timer på. Det var hyggeligt. Farvel. Vel.